Hej. I dag der har jeg været i mit rastenet for at se, hvad jeg havde af lyserøde og lilla farver af æggekanter og forskellige stofrester af, hvad jeg har lavet af ting og sager. I går var jeg også i den, der fik jeg syet en lille smule. Men jeg har ikke så meget forskelligt i tilbage her af de lyserøde farver, så jeg skal have fundet noget stof, som jeg på en eller anden måde skal have klippet noget ud af, så jeg kan få lavet nogle flere tasker. I går fik jeg syet den her færdig. Den har været rigtig langt undervejs, fordi min hånd og arm, den vidste sgu ikke rigtig samarbejde, men den blev meget sød, synes jeg. Og sådan lidt større end de andre. Den har selvfølgelig lynlås, og så indeni der er der selvfølgelig et hul. Og så er der, det er sgu svært at se, er der to lommer hernede. I, hvor man ligesom kan sætte lidt forskellige ting. Så. Og den kunne jeg godt tænke mig at lave nogle flere af. Men det kræver, at jeg lige får fundet noget mere stof, der passer til dem her. Så jeg tænkte, det var ved at se, hvad der var i skabet. Den der er der i hvert fald. Den er der også. Den er der ikke rigtig noget af. Det var heller ikke den der. De er meget flotte. Jeg tænker, så kunne jeg jo godt skære lidt af dem. Den er mere blå. Den der var der noget af. Den der var der vist ikke noget af. Rigtig sød den her, synes jeg. Alt det, der ligger her, det er til, der stopper. Tror jeg. Den der er der også af. Den er der også af. Det her, det er sådan lidt mere rødt. Selvom det er pink, så er det mere rødt i det. Det er meget det samme. Så det er åbenbart utroligt, men sandt. Ikke ligefrem lyserødt, jeg har mest af mere. Her ligger der alt mit jersey, som der skal laves kjoler af, som jeg ikke lige har fået lavet. Og dernede der ruder der bare alle mulige forskellige stoffer, som der ikke er til der. Også meget forskelligt, men heroppe har jeg mine jelly rolls. Men nu var det jo lyserødt, jeg skulle finde. Jeg har også dem her, jeg købte i USA. Men dem kan jeg ikke helt nænde at tage af. Købte jeg hos The City Quilter i New York. Og den er vist lukket nu og kun er på nettet. Men det var fedt at få lov til at jeg lige nåede at opleve det, inden de lukkede. Helt en dag, så nænder jeg vel og sy af det. Rigtig fedt at købe stof, men jeg kan lige sy af det, fordi man synes, det er for pænt. Men ja, så skør jeg. Så, det lykkedes. Jeg løb lige tør for batteri. Men det lykkedes mig at få skåret lidt. Jeg bruger sådan en her. En roller. Så jeg skar lidt til at være baglomme og bund. Og så fik jeg skåret lidt af de der forskellige. Så nu skulle jeg gerne ud af alt det hele, så kunne få lavet en lidt større taske og en lidt mindre taske. Eller en lidt mindre på. Men nu må vi lige se, hvad ryggen og armen den gider at være med til, fordi godt nok ikke samarbejdsvillig. Men ellers så synes jeg faktisk, at det går lidt bedre. Føler, at min grødhjerne nogle gange giver det slip. Og så prøv at se her. Det har sneet lidt i dag. Eller i morges. Ikke meget. Det er 6:15 i morges, da jeg var nede hen. Morgenboller nede i fryseren i kælderen. Der var der noget mere sne. Men der er faktisk sne på tagene. Jeg ved ikke, om man kan se det. Men ja. Her hos mig sker der ellers ikke det vilde, fordi julen er sådan set klar. Der er ikke noget der. Alt er købt ind. Undtagen det, jeg glemt, men det køber fruen.
Og så har, ja, det er jo bare fruen og sønnen og mig, der er hjemme juleaften, så det er meget rart. Datteren skal være sammen med sin kæreste og hans forældre, og det er jeg sikker på bliver hyggeligt. Så ja, var det ikke også godt, at jeg kan lave lidt ud af det her, hvis ellers arme og ryg gider og hånd. Men ja, det var, hvad der var for mig i dag. Hej hej.